Yes, god lørdag eftermiddag. Jeg fik spist færdig. Jeg får simpelthen stresset det her. Og der er kogende varmt. Der var 30 grader med lejlighed i går. Der er også varmt nu. 26. Men jeg vil lige afsted og se, om jeg kan få fat i noget husholdningssprit og noget mere lampeolie, som ligger dernede. Lampeolien kunne jeg ikke finde. Men hjemme har sådan noget husholdningssprit. Det koster så 35 kroner. Koster 35. Og sådan en der. Det er også lige meget, fordi hvis husstrømmen ryger, skal man jo kunne lave. Den brænder stadig her, den har ikke været tændt i 25 år eller sådan. Så jeg vil ikke putte for meget i. Jeg skal ikke stå der en time, ja. Så godt smide den her skraldespand. Nogen kan ikke bare tænde, og så smide tændstikken ned i skraldespanden. Så den der brænder skulle også stå. Den kan selvfølgelig stå lidt store, men den kan også stå der, hvis den nu vælter. Jeg behøver sikkert lige være den der, men jeg har mange forskellige. Så det er fint nok. Den kan godt stå der. Så det må godt stå der også, hvis vandet koger over det, så ryger det jo herned. Så jeg vil godt lige brænde den af, så jeg begynder ikke at putte den her prop på, eller at den er brændt færdig. Så der er sådan en bundsats. Så der sker der noget med vandet. Så det er bare sådan et brænder, men jeg prøver, der ligger to som friluftsland og Sportsmaster ligger nede i Lyngby. Må forbi der en gang. Skulle det selvfølgelig være en dag som dag, hvor der er så flot vejr, men der mit liv og min økonomi er så kaotisk oven i mit eget hoved der, så jeg kommer ikke afsted tit. Ja, nu kom min YouTube-penge 2 dage siden. Jeg vidste jo ikke overhovedet, om de kom, ja. Så jeg vil lige uploade det her nu. Så kan jeg lave mad på den der. Jeg skal selvfølgelig ikke stå der. Jeg skal stå her et eller andet sted her. Kunne stå her, jo. Så har jeg sådan en lille komfur her. Så, men den skal lige have lov til at brænde færdig. Vi kan lave en video lige om lidt. Man skal lige have en pause nu.